på. Og en cha-cha-cha til jer. Og imens I lige gør det, så vil vi rigtig gerne med dem, der mangler at danse cha-cha-cha. Dem der klokken 3:15 om mandagen og klokken 3:45 om fredagen. I ved godt, man gemmer det bedste til sidst, og det var så lige jer i den her omgang. Vi fik en cha-cha-cha. Og det var også sådan en, jeg lærte at lave cha-cha-cha til i 1961. Det er at lade op til vores Saturday Night Fever, den her. Den var faktisk med i den første diskussion, der var. Ja tak. Så skal vi have en live. Tak for en flot latinopvisning. Og mens de unge mennesker går ud af gulvet, jeg kan ikke blive ved med at kalde dem mine børn, så lad mig lige sige, at det er ikke fordi, jeg er utilfreds, at vi flytter fra Skjern og ned på hotellet. Det er fordi, at